Det bliver så den lange løbetur på ugen. Løber hjemmefra her til Søndersø. Løber hernede af. Og så tager jeg turen rundt om Nørresø. Og det er rigtig fint vejr at løbe i. I dag der løber jeg efter pulsen. Det er egentlig bare et basisløb, hvor jeg skal ligge på 139 bpm i minuttet. Jeg tænker, det er omkring de her 6 i pace, så det er ikke voldsomt hurtigt. Så en rigtig travertur. Jeg kan fortælle jer, når man løber efter pulsen, og man kommer længere frem, kommer der altså ikke nogen hissige bakker. Men der skal man lige tænke over, at man lige skal tage farten bare en lille smule ned, så pulsen ikke begynder at stige alt for meget. Så kommer vi herned for enden af Nørresø. Igen så er der lidt overskyet, men igen, det kommer ikke noget, fordi hvis solen allerede er fremstået, så man fandme bare af. Kommer vi til en af de steder, jeg egentlig godt kan lide at gå forbi, når jeg er ude at løbe. Det er Midtbys Gymnasiet ved Viborg. Jeg synes bare, det kan noget, når man løber hernede af, ind over broen, ind under bygningen og nedad. Det synes jeg, det er... Jeg ved ikke, om jeg siger, det er fedt. Jeg synes, det er fedt. Så det får jeg lige lov til at være med på en tur på her. Hvis jeg kan lægge en af mine ruter den her vej, eller den her vej over, så gør jeg det, fordi at, igen, det kan et eller andet. Så er det også bare rigtig flot, at foråret det er kommet, som I kan se. Det der stræk heroppe af, det synes jeg også, det er ret fedt at komme op forbi. Det her stræk, det har jeg også løbet nogle gange. Både baseløb og interval og sprint. Sådan 15 sekunder sprint op ad den her bakke her, det kan jeg så godt ikke trække tænder ud, men det kan sgu godt være lidt hårdt. Så kommer vi her til broen. Det kan godt være sådan nede i satan. Så skal vi lige op ad en lille stigning her. Og så kan jeg se, så går det opad igen. Det er meget kort stigning, men det kan godt være lidt hårdt, når man lige har løbet nogle kilometer.
og en udsigt hele vejen derned mod Viborg. Det er altså lidt af et syn. Her på Falkevej, der er faktisk lavet rigtig mange flyttelejligheder, der arbejder med det, der hedder KLC. Faktisk utrolig meget gulv, jeg har lagt op. Så kommer vi over endnu en bro. Pludselig når jeg er ude at løbe. Fordi når jeg har rundt de der 8-10 km, så er det ligesom om jeg finder hele rytmen, og ja, det hele bare glider. Det var vildt nok, at der skal gå så lang tid, før jeg egentlig føler, at jeg kommer ind i den helt rigtige rytme. Så nu der har jeg løbet cirka lidt over 12 km, næsten 13 km. Jeg føler faktisk, at jeg kunne blive ved lige nu. Men jeg har cirka 12 minutters løbetid tilbage. 2 minutter og 14 sekunder tilbage af min basisløb. Der er lige her lidt til højre. Ned mod Tejle Brandersten. Det blev til 5,28 km i en pace, der hedder 6:18. Jeg har løbet i 1 time og 36 minutter. Pulsen har lagt det mellem 142 og 155 i BPM. Men det var dejligt med sådan en løbetur her fra morgenen af. Nu skal jeg bare lige strikke ud ind i bad.